Ved opstart af håndterminalen har vi en oversigt over alle tjenere. For at logge ind trykker man på sit tjenernavn. Efter at have logget ind får vi en oversigt over alle åbne borde. Vi har nu muligheden for at fortsætte et eksisterende bord eller åbne et nyt. Vi trykker på start bord og vælger bord 1. Vi får nu vores menukort. Kunden vil gerne bestille noget at drikke, og vi trykker derfor på vand. I vand vælger vi en kildevand, og vi vælger en sodavand. Vi får alle mulighederne inden for sodavand og trykker på Coca-Cola. Vi lukker menuen og parkerer nu bordet. Efter at parkeret bordet bliver en bong sendt i baren, hvor bartenderen kan forberede serveringen af drinksene. Efter at have serveret drikkevarerne er kunden nu klar til at bestille noget mad, og vi trykker endnu en gang på bord 1. Vi kan nu se alt, hvad der er blevet bestilt på bord 1, og for at tilføje nogle madvarer, trykker vi på tilføj. Vi trykker på mad, og kunden vil gerne bestille en burger. Vi trykker derfor på burger, og bøffen skal være gennemstegt, og der skal pomfritter til. Derudover vil kunden gerne have bøf med løg, og vi trykker på luk menu. Vi trykker derefter på parker, og en bong bliver sendt i køkkenet, og kokken kan nu forberede maden. Kunden er nu færdig med at spise og vil gerne betale. Vi vælger derfor endnu en gang bord 1, trykker i venstre hjørne, hvor vi nu har muligheden for at betale eller splitte regningen, og vi trykker nu på betal. Her har vi muligheden for, om en bong skal printes eller om den ikke skal printes, og vi kan vælge mellem, om der skal betales kontant eller betalingskort. Vi trykker på betal, og betalingen går nu igennem. Bordet er herefter lukket, og betalingen er gennemført.